Hej, i den her video der skal jeg bevise Pythagoras sætning. Så kan vi kigge ned på papiret her. Det vi starter med at gøre, det er at vi tager og tegner en retvinklet trekant. Godt. Bum. Og den kalder vi punkterne C, A og B. Retvinklet her. Godt. Så tager vi og så tegner en streg igennem her, så vi får to mindre trekanter. Og de er også retvinklede. Og det punkt, vi får heroppe, det kalder vi så for D. Og så tegner vi lige nogle punkter ind. Lille A, lille B. Og så det lange stykke heroppe, det kalder vi så for lille C. Og så de to små linjestykker herinde, dem kalder vi så henholdsvis X og Y. Sådan. Så langt så godt. Så tager vi de to små trekanter, der er herinde i. Dem skiller vi så ad. Så den første, den kommer til at så lægge her. Og det bliver så D, A, C. Det der er linjestykke X. Det er linjestykke B. Og så den næste kommer så til at hedde D, C, B. Og så bliver det her Y. Og den her oppe, det er A. Sådan. Og så ved vi jo det, at nu hvor vi har de her tre trekanter, at de er alle sammen ensvinklede. Og så kan vi konkludere det der med, at så har vi X her, og B der. Så X over B, det må jo være det samme som B over C. Det var smart. Så regner vi det sammen. Vi ganger på kryds. Det bliver til XC lige med det i anden. Og så vil vi gerne have isoleret x'et. Så vi dividerer simpelthen med c. Og det bliver så til x lige med det i anden divideret med c. Aha. Det samme kan vi også gøre med vores anden trekant her. Med et forhold mellem y og a, hvor er det samme som a over c. Så det skriver vi. Y over a er lige med a over c. Vi ganger på kryds igen, så det bliver til y, c, i med a i anden. Og så skal vi isolere y'et her, og så kommer det til at hedde y lige med a i anden divideret med c. Aha. Og så det vi ved fra den første trekant her, med at c er det samme som x plus y. Det kan vi skrive her, c lige med x plus y. Så kan vi indsætte vores y her, og vores x der. Så det kommer til at hedde c lige med a i anden plus b i anden divideret med c. Så ganger vi med c på begge sider af lighedstegnet, gange c og gange c. Og så kommer det så til at hedde a i anden plus b i anden lige med c i anden. Quod est demonstrandum.